I denne dejlige sommer, som vi har her i 2018, så er det vigtigt, at hvis man skal sy, så skal det gå hurtigt. Og det, man skal sy, det skal være luftigt og let. Så nu vil jeg vise jer, hvordan man syr sådan en super enkel slå-om nederdel, som bare er bundet rundt i taljen her. Det, der skal bruges til nederdelen, det er onions mønster på en slå-om nederdel, der hedder 3036. Så skal det være viskosestof, altså vævet stof, fast stof, der falder blødt. Og jeg har forberedt her ved at klippe nederdelen, der består af en ryg og et forstykke, og en flæse til bagstykket og en flæse til forstykket. Og det er der som ikke så mange ben i at klippe. Det jeg lige vil vise, det er, at på ryggen er der et indsnit. Se, der er et indsnit her midt bag, og det skal markeres med et lille hak oppe i toppen af indsnittet. Og det hak skal kun være knap 3-4 mm. Det må ikke gå ned og bryde den centimeter, vi har som sømmerum. Så et hak ud fra hver linje her. Og så sætter jeg en knappenål i bunden. Åbner op. Og så med tus eller med kridt, hvad det er, der er nemmest at se, så markerer vi lige her, hvor det er, vi skal sy indsnittet ned til. Det vi også videre har brug for, når vi skal samle nederdelen, det er et hak hernede i bunden, midt bag, fordi der har vi en flæse, der skal passe. Så der klipper vi også lige et lille hak. Og de her hak er altså ikke andet lige en 3-4 mm. Og her på flæsen, heroppe i toppen. Sådan der. Det er de samlemærker, vi har brug for, når vi skal sy nederdelen. Så er vi klar til at sy. Og vi starter med at sy de små sidesømme sammen i flæsen. Så jeg har min bagstykke flæse her, og så forstykkets flæse, hvor den er bred. Op i den anden ende er den smal, så der er ikke noget at tage fejl af. Så dem ligger vi sammen her ret mod ret. Og syr sammen. Jeg har valgt at sy det sammen på overlockeren her. Det kan også sagtens sy sammen på en symaskine. Når I syr med en firetrådet overlocker i det her tynde viskose, så har man lige lidt tættere sting end normal, så stinglængden står på lige omkring mellem 2 og 2,5. Tyndere stof, tættere sting. Så undgår man, at det ligesom snakker imellem hver sting. Og der er lige en sidesøm mere. Det var sidesømmene i flæsen. Så skal vi have sidesømmene i nederdelen. Og igen, jeg tager bagstykket og lægger op, og det er jo den lille kant, der er det øverste på nederdelen. Den er noget bredere nede for neden. Og så har vi forstykket, hvor den runde kant er ind mod midt for. Så jeg har sidesømmen her. Vær opmærksom på overlockeren, at jeres differentiale den står rigtigt. Stoffet skal ligge helt glat, når det kommer ud af maskinen, og det skal køre lige ud af maskinen. Differentialen sidder her, og er den, der kan bestemme, om stoffet bliver holdt sammen eller strukket ud. Her der skal det ligge pænt og glat i sådan en viskose. Man kan se, at stoffet det kører lige ud af maskinen. Så har vi en sidesøm mere. Og det er allerede ved at ligne en nederdel. Så
sådan der. Så har vi lige et par indsnit, vi skal have syet. Så vi hopper lige over til symaskinen. Når vi skal sy indsnittene, så ligger jeg hak på hak. Vi klippede to hakker i toppen, så de to hakker placerer jeg på hinanden her. Og så tager jeg fat i mit punkt, vi markerede ud for knappenålen her. Og det er så de to punkter, vi skal have forbundet. Og det bliver syet med helt almindelig ligeudstænk 2,5 mm. Og man kører lige ud over kanten, når vi når ned til bunden af indsnittet. Og det, der er så vigtigt med et indsnit, det er, at vi får syet det i en bue, der ligesom vender indad. Jeg har tegnet det her. Mange er tilbøjelige til at sy indsnittet, man kører derudad, og hov, så kommer prikken, så runder vi lige ud til prikken. Det vil give et indsnit, der får en kraftig tut ude for retsiden. Her laver vi altså den anden vej, buen, at man ligesom syr ind imod folden og kører parallelt med folden, lige inden man drætter ud over kanten. Så jeg kører tæt ind langs med kanten her, lige inden jeg drætter ud over kanten. Og det gør, når vi får presset vores indsnit hernede i bunden. Altså har jeg ikke sådan en støvfanger tut hernede, så kan jeg presse indsnittet fuldstændig ud. Vi laver lige et indsnit mere. Så vi samler indsnittet hak på hak. Og så tager jeg fat i min prik hernede i bunden. Og så syr jeg lige direkte i hakket. Sådan her. Og så ned imod den lille prik. Og jeg tænker hele tiden sådan en konkav bue den her vej, i stedet for at køre denne her vej. Jeg har min prik hernede. Og her i de sidste par centimeter lige inden, der kører jeg næsten helt ud og kører parallelt med folden. Og så drætter jeg lige ud over kanten der, hvor prikken er. Og jeg fortsætter med at sy lidt, fordi så selv hæfter tråden faktisk. Så har den ligesom hæftet på den måde, og så får vi ikke noget knothæft hernede i bunden af indsnittet. Og på den måde får vi et fint indsnit, når de bliver presset. I og med, at vi skal have bånd på i toppen, så vil jeg godt lige have kantlokket min kant heroppe i taljen. Så nu kører jeg simpelthen bare lige en kantlok hele vejen igennem den øverste kant. Når jeg når til sidesømmen, så vipper jeg lige den ud mod forstykket. Altså vipper sømmerummet ind på forstykket. Så kommer jeg om til indsnittene på ryggen. De skal vende mod midten, altså mod midt bag, så den vender denne her vej, den første her. Og det næste indsnit, det skal også vende mod midten, men det vil jo sige, at jeg har midt bag her, så den vender denne her vej. Og så møder jeg min sidste sidesøm, og den skal ind mod forstykket, så den vender frem mod mig selv. Sådan der, så er kanten fin kantet af, så når vi skal have båndet på, så er der ikke noget, der travler indenunder. Så er vi klar til at sætte flæsen på. Og jeg har lagt nederdelen op her, så vi har midt bag og sidesømmene. Og det er der, jeg starter med at placere flæsen. Og vi lavede jo et hak her i flæsen, midt bag. Og det samme hak har vi her. Så jeg sætter lige den her markering sammen. Så sidesømmene bliver sat sammen med sømmerummene ud i forstykket. Og det samme herovre i den anden side. Og så skal vi så have denne her placeret sådan med let hånd.
og op til den øverste kant her. Jeg lader den lige stikke sådan lige en halv centimeter ovenud, fordi vi skal have startet vores rullesøm bagefter. Sådan her. Sæt bare flere wonderclips i, hvis der du har brug for at få mere styr på det. Men altså, de to mål passer til hinanden, så vi er klar til at køre rundt her i flæsen. Så skal vi have overlocket flæsen på, og jeg syr på nederdelssiden og har altså flæsen liggende nederst. Hvis der er en lille difference eller overskud i viden, jamen så er det flæsen helst, jeg vil have, der skal få lidt fylde, frem for at det er nederdelen, der kommer til at rynke. Så flæsen ligger nederst. Og så er der en god lang tur rundt her med at sy flæsen på. Og fik hele flæsen syet på her hele vejen rundt. Ja, vi nærmer os. Og så skal vi have lavet en rullesøm rundt i kanten på nederdelen. Hvis ikke man har en overlocker, så kan man lave en smal zigzag og buksømmen bare 5 mm ind. Men her har vi valgt at lave en rullesøm på en overlocker. Og jeg skifter min overgriber tråd ud, for jeg vil godt have lidt farveeffekt. Så jeg har valgt sådan en fin, varm, gul til en kant. Og den sætter jeg altså på min overgriber tråd. Så det er altså den, der er nummer 2 fra højre. Og jeg binder tråden på her bare med en helt almindelig knude. Så fik jeg sat den farvede tråd på min overgriber. Så fjerner jeg den venstre nål. For jeg vil gerne have en smal rullesøm i det her lette stof. Så ud med den venstre nål. Sådan der. Og så skal jeg sætte min stingtunge, som står på N. Den skal trækkes hen på R. Sådan der. Og det er simpelthen denne her lille fætter herinde, der flytter sig. Og det er den, der gør, at sømmen bliver smal. Så på denne her maskine har jeg en sømvælger herom, som jeg skal dreje om på C. Det kan jeg se herinde i min maskine. Her at C, det er min rullesøm, hvor sømmen den ruller rundt her. Så jeg sætter min sømvælger på C. Hvis din overlocker ikke har en sømvælger, så er det din undergribertråd, du skal stramme. Det står også altid i bøgerne under rullesøm. Så laver jeg altid en test. Og den test, det skal ikke bare være en lige strimmel stof. I det her tilfælde skal vi jo køre rundt i rundingen på stoffet. Og det vil sige, at stoffet er nogle steder elastisk, fordi det er på skrå, og andre steder er det fast, fordi det er på lige. Så det er vigtigt, at den prøve, jeg bruger at teste min rullesøm i, at den har samme facon. Og ikke noget med at tage den indvendige kant, det er ikke det samme. Det skal være den udvendige kant. Så jeg har lige klippet en cirkel her, der matcher den samme facon som flæsen. Så får jeg det rigtige billede af, hvordan min rullesøm vil ligge. Så skal vi lige have trukket den gule farve frem. Så jeg skal lige have fat i min overgribertråd. Og der kommer den her, trukket den gule farve igennem. Og den sidste ting, vi mangler, det er stinglængden, som jeg har siddende herom. Den skal helt ned på 1, som det tætteste. Det synes jeg er flot, når en rullesøm ligger med tætte sting. Sådan der. Jeg kører et pænt langt stykke for at være sikker på, at den ligger pænt, både hvor det runder og hvor den er på det lige stykke. Man kan have nogle fine justeringer. Hvis man får nogle små tjavser, der ligesom stritter ud, så er det fordi stoffet ikke bliver bukket nok omkring. Og så skal man øge sin skærebredde. Så skal der simpelthen være mere stof ind i sømmen, der ruller rundt. Men den ligger faktisk super fint her. Ja.
Den er godkendt. Vi er klar til at gå over på vores flæse. Så skal vi hele vejen rundt om flæsen, og jeg starter, så jeg ligesom får rullesømmen til at ligge lige kanten her, og så runder af, og så er det hele turen rundt om til den anden ende. Lang tur rundt, vi skal nu, så det er vigtigt, at det er en hel tråd, man har her i den farvede tråd. Så det vil være frygtelig ærgerligt at løbe tør på halvvejen. Langt rundt. Så kom vi rundt hele vejen rundt om flæsen. Sådan her. Flot kantet hele vejen rundt. Så skal vi lige over have stukket vores flæse og et bånd på, så er vi ved at være i mål. For ligesom at holde på sømmerummet, vil jeg lige have en stikning rundt i flæsekanten her. Og det er bare en almindelig lige ud søm med 2,5 mm stinglængde. Så er vi klar til at sy vores bånd på. Jeg har fundet sådan en flot galonbånd her, som er fast, så det holder linningens fason. Og der er cirka 3 meter bånd, lidt afhængig af hvad størrelse man har. Og vi starter med at sy det på fra den venstre side. Og det er den, der er underfald. Så derfra, hvor vi starter med at sy, der skal der være cirka 1,20 meter. Det her er en størrelse 40. Og det vil sige så jo, større en størrelse man har, jo længere skal det her stykke være, fordi det er den, der skal nå hele vejen rundt. Eller er det en mindre størrelse end en 40, så skal det være knap så langt. Vi sætter båndet på her oppe i toppen, og jeg skal simpelthen lige dække min overlock, og så kører jeg med en almindelig stikning her. Nu har jeg skiftet tråden om til at være den samme som den, jeg har lavet rullesømmen med, fordi båndet har den her gyldne farve, og synes jeg, det er synd at sy med sort her hen igennem. Sørg lige for at få godt hæft. Og så simpelthen en smal stikning hen igennem båndet, og vi dækker lige overlocken. Og stoffet skal bare ligge glat til båndet. Man skal ikke strække i det eller skubbe det ind, så det rynker. Det skal ligge helt glat. Sådan her over til den højre side, og så hæfter vi. Og fra den højre side og ud, der er der cirka 60 cm bånd. Det er det, der skal danne sløjfen. Sådan her. Så skal vi have lavet et knaphul. Og det skal vi have lavet i den højre side, fordi det højre stykke skal over, det vil sige, at det her bånd, det skal ud igennem den højre side. Så her ved vores sidesøm skal vi have lavet et knaphul. Når vi skal lave knaphul, så laver jeg altid en test. Og igen, jeg kan snit lave en test i et lille glat stykke lærred og få et super fint resultat, men det snyder, så jeg laver altid en test i det, der ligner det, jeg skal lave knaphul i. Så nogle af de her syprøver, jeg har lavet undervejs, den bruger jeg til at lave min test til knaphullet. Skal vi lige have styr på, om det er den rigtige størrelse, vi får lavet. Kom. Har jeg riveflis lige nu med jer? Thank you.
så har jeg sådan en cirka fornemmelse. Det skal lige være lidt længere, og det må egentlig også godt have lidt mere bredde. Vi laver lige en test mere. Der er riveflisseline under for at styre, at jeg har en jævn transport. Så det er den højre side ved sidesømmen, vi skal lave vores knaphul. Og jeg har riveflisselinen under. Så fik vi lavet et super perfekt knaphul, og riveflislinen hedder riveflisseline, fordi det er lige til at rive af her bagved. Det har gjort, hvad det skulle. Men vi har jo lavet et knaphul her bare i noget tyndt bånd. Så for at være sikker på, at når vi skærer knaphullet op, at det holder, så bruger jeg lige noget Fraystop. Fraystop er sådan en lille klar lim, som vil fixere de sting herinde. Eller ikke sting, båndet vil blive fixeret herinde. Og det er ikke meget, der skal til. Sådan her. Og når det så er hærdet, så standser jeg knaphullet ud. Og jeg giver samtidig også lige mine båndender. Sådan lige et stykke fra kanten. For når det så er hærdet, så klipper jeg der, hvor jeg har brugt Fraystop, og så er kanten også sikret for at travle. Så Fraystop er en god lille ven til, når man arbejder med de her bånd. Sådan der. Og i denne her sommervarme, der tørrer sådan noget jo mega hurtigt. En ting, jeg ikke har snakket om undervejs, det er presning. Og normalt så presser man undervejs, fordi man syr noget, der er rundt og bliver pakket ind, og det bliver sværere og sværere at komme ind. Men her har vi at gøre med en helt åben nederdel. Så det er oplagt nu at gå op og presse alle sømmene den rigtige vej, som vi har vendt vores sidesømmene ud i forstykket, få presset indsnittet ind mod midt bag og få presset folderne ud fra stoffet. Og så har vi en flot klar nederdel. Vi skal lige have standset knaphullet ud. Og der bruger jeg mit knaphulstansejern, og jeg har en god hård træklods. Gerne noget asketræ eller lignende, og så standser jeg simpelthen knaphullet ud sådan her. Og så har jeg en fin åbning i knaphullet. Der var lige lidt riveflisseline endnu. Sådan her. Som vi kan få båndet igennem. Jeg rykker ikke for meget i det lige nu, fordi min Fraystop er ikke helt tør. Så fik vi lavet en let sommernederdel med fine flæser. Vi startede ud med Onions mønster, det hedder 3036, et dejligt stykke viskosestof og noget flot bånd. Og så et par gode symaskiner. Så blev du inspireret, så følg med på vores YouTube-kanal Stof & Sy. Der er masser af gode fif at hente. God fornøjelse!